Også en på vostøjet. Eller bag dig og proppen. Og på... Og på. Ja, jeg kaster den her. Der er to deroppe, der er to deroppe. Op i tårnet, tårnet i bro. To op på taget. Jeg går op i tårnet. Stop tårnet, stop tårnet. Tårnet er rødt, tårnet er rødt. Det er godt. Hvis I går nu på, der er en indgang deroppe, der kan komme ind eller sådan. Taget er også rødt. Fuck, jeg er pro. Du er fucking nice. Lækkert. Der kan jeg også. Holy shit. Gør I alle sammen. Jeg har medic. Jeg har medic. Medic. Jeg bløder sgu. Ja. 40 sekunder til nyt rally. Kommer der en bil. Tag af. Check ind på der. Check ind på der. Prøv at køre forbi. Kontakt højre. Medic. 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 Sådan. Ja, du kan lide det, hva'? Ja. Hold. Skal jeg ned og redde de der to gutter dernede? Shit, men jeg skal have hjælp. Hvorhen? Der ligger to døde her vest, to venner. Nå, no, Happy og... Fallujah er Happy. Nå, Fallujah. Så tager vi dem. Går ikke dernede alene. Jeg går ikke ned alene, det gør jeg ikke. Nej, kom nu. Ja, jeg har også med. Medic! Medic! B60 perimeter. Ja, jeg tror der er rimelig clear. Op med. Cover, find cover. Hvor er du henne? Er du død? Han løb den anden vej. Åh, fik. Hey, tak. Tak, tak, tak. Bag muren, Thomas. Kan vi ikke få ham på den her tække der? Lige bag muren, Thomas. Det kan jeg prøve. Jeg kan få skud ind. Hvis vi får dig op lige om lidt. For helvede. Der bevæger sig masser af fjender. Der bevæger sig masser af fjender rundt om pæren. Gunner er nede i Tekki. Stor bygning lige over for vejen. Nå, mosken der, ja. Ja, mosken eller hvad? Ja, de er ovenpå derovre.
ihjel. Altså ikke for at sige noget, men jeg føler, at jeg bliver ramt bagfra sådan. Så gå igen, yes. Yeah. Delta Force Combat Medic. Blip, blip, blip. Nå, jeg fik lige forklaret dem, hvordan spillet det er opbygget. Smoke. Hvor var der smoke? Så squad hit, de er i hvert fald på vej. Du går først, Thomas. Kontakt øst 198 grader. Øst. Ja, jeg prøver at flakke. Cirka der. Kan jeg ikke. Og der. Og der. Og der. Kan jeg ikke. Victor. Ja, det tror jeg. Der er en mere langt væk, 100 meter, 84 grader. Så blev de sgu lige taget på sengen, hva'? Tag på sengen, frækt. I lå næsten og halvsov jo. Du er næsten rigtig voldtægt der. Lidt klam faktisk. Altså der er stadig ikke nogen her et eller andet sted, tror jeg. Siden vi kapper så langsomt. Der er en, lige siden af mig. Pas på jeres øst. Der er en. Lige der.